ting mig, og en tand langsommere i tempo. Bare stille og roligt her. Prøv at bøje en lille smule indad, så vi lige får lavet lidt smidighed i siderne. Lige nøjagtigt. Prøv bare. Sådan. Bøje lidt. Og så lader jeg sig efter og lægger sig rigtig ind til siden og rigtig på hånden der. Så prøver du bare at give lidt efter på tøjlen, fordi det er sådan, at de der er selvfølgelig bygget til at gå meget højt i nakken, men man skal også være sikker på, når man skal bruge det til ridebrug, at man bygger muskulaturen i ryggen, ikke også? Ja. Og det er bare så let at glemme, når man har en hest, der er fint ude foran der. Og bøje lidt indad igen. Sådan, sådan. Lille tand mere. Og så skubber du en lille smule væk fra shinklen her. Forestil dig, at du så skubber bagparten lidt ud i den værre sad aksen. Bare prøv en gang, når han er en flink, der bare prøv. Ja. Og så støtter du op på udvendig tøjle. Så du rider fra indvendig shinkle til udvendig tøjle. Ja, prøv at skubbe bagparten lidt mere. Ja, rigtig. Og sæt op på den udvendige tøjle samtidig med. Rigtig. Skub den lidt mere til siden endnu. Ikke for stærkt, ikke for stærkt. Og bare lave lidt mere bøjning. Ja, ja, det er fint. Han skal lige finde ud af det. Rigtig. Rigtig. Indvendig sted. Prøv at kigge den indvendige hånd engang, så lige hjælpe lidt med det. Lidt til siden. Lidt mere. Prøv bare en gang. Ja, ja. Nå, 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 det er godt. Lidt mere nu. Ja, ja, ja. Lige nøjagtigt. Godt. Nu begynder han at træde lidt bedre rundt her. Det er godt, det er godt, det er godt. Lidt mere, lidt mere, lidt mere. Sådan forestil dig, når du rydder rundt her, du kan sidde lidt trådt ud på hovslag, selvom det er en cirkel, vi rydder på. Så man skubber ham lidt ud her. Sådan. Lille afbalancering af tempo igen her. Rigtig, rigtig, rigtig. Ja, godt. Og sæt op på den udvendige tøjle samtidig med, at du læner dig lidt tilbage. Så kommer bagparten hjælpe lidt på pisken. Lidt mere nu. Prøv bare. Tap, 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 tap. Ja, flot, flot, flot. Super. Så prøver du lidt en lille smule efter på hånden her. Sådan. Lidt mere efter, så den kommer lidt længere ned. Prøv at lade den strække sig lidt her i trav. Lad den strække sig lidt. Lidt mere nu, lidt mere nu. Ja, lidt mere. Bare giv den lidt mere tøjle. Lad den strække sig frem og ned. Meget mere. Rigtigt. Det er nemlig altid en krøn, så slip her til lidt. Prøv bare, også selvom man synes, det er mærkeligt. Lidt længere tøjler endnu, men du strækker meget mere ned og frem. Prøv bare, prøv bare. Ja. Mere nu. Rigtig, rigtig. Giv lidt efter på hånden igen. Lad den strække sig lidt. Ja, flot, flot trav her. Den får bare igen. Lidt længere ned. Bøj den lidt indad. Bøj den lidt indad. Ja, rigtig. Mere nu. Godt. Og så løsner hånden lidt igen. Super. Så går det meget bedre med at skubbe ham væk fra tingene. Det er rigtigt. Og bøj dine arme en lille bitte tand. Og så bøjer du indad. Og så skubber du bare bagparten ud. Skub bagparten. Ja, det er rigtig godt. I er gode på den her volde. Det er rigtig godt. Super. Sådan, ja, rigtig, rigtig. Så retter du en lille tand lige ud her med udvendige tøjle. Op i det, op i det. Sådan, ja, rigtig, rigtig. Skøb på med tøjle. Og så retter vi lige ud her med tøjlen. Løsne indvendig hånd og bare gå fremad. Men ud til udvendige. Sådan. Nu tror han bliver fint lige om lidt. Vi skal lige finde ud af det. Men udvendig tøjle. Det vil man blive på. Det er det, man bliver på mere frem, mere frem, altså den lige lægger sig lidt bedre til hånden her. Ride frem, ride frem. Løsne hånden lidt, løsne hånden lidt i begge sider. Ja. Super. Super, super flot det her. Meget bedre, meget bedre. Og lige bøjer den lige frem ud af igen her. Og ride frem igen. Ride på. Ja, ja, ja. Super, super, super. Rigtig, rigtig, rigtig. Hold den i, hold den i. Godt. Og nydelig her, nydelig. Løs jo hånden lige, tager den igen i begge sider. Sådan, ja. Lige nøjagtigt.
Og så støtter du lidt op på udvendig tøjet igen. Støt op på udvendig. Ja, lidt ud og bøje den rigtig, rigtig bare, fordi den er. Sådan, ja, det er nemlig rigtig flot. Ja. Ja. Godt, og så løsner du hånden lidt igen, og så lader du den gå lidt frem og trække sig lidt igen. Ja. Rigtig, rigtig. Prøv at skifte bolden en gang. Nej, nej, jeg er der. Der er ikke vægt for mine. Så er det lige det, der går ud sammen med penge. Ja, ja. Ja, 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 ja. Det er bare mit rod, der ligger sammen. Ja, men det er fint. Rigtig godt. Vi prøver lige det samme her til højre også. Ja, så kig. Godt. Og du laver overgang til kravhjælp. Ikke sæt udvendigt bevægmærket, udvendigt tøj. Små bevægelser. Ja, det er godt. Og trav frem. Og trav frem. Løs hånden. Flot trav her. Super flot. Og ret en lille tøj lige ud med det udvendigt tøj. Mere støtte på den udvendige tøj. Godt her. Godt. Og sidde ned igen. Handspring til galop igen. Røg en ting. Ja, det er jo. Ja. Der skal lige være lidt mere tydelig hjælp, ikke også? Ja. Det er fordi med min rygskade, når jeg bliver svag, så kan jeg ikke bruge benene mere. Og det reagerer han jo på, fordi han er vigtig. Ja. Men jeg skal lige... Ja, det er rigtigt, ja. Ja. Ja, det er godt. Det er godt. Super flot. Rigtig. Støt på udvendigt. Og støtte på udvendigt. Sådan. Udvendigt. Sid tilbage. Ja. Lige nøjagtigt. Så prøver vi igen. Lige så stille overgang. Ja, det er rigtigt. Rigtig små bevægelser i hånden. Små bevægelser. Flot. Løsne hånden. Det er det med at vide frem. Tænke frem. Ja. Sådan. Super flot. Så kan man have løsne lidt her. Det er godt. Jeg kan ikke løsne.